Konflikten mellem DBU og landsholdet har fyldt masser af avisspalter og tv-skærme i de forgangne uger, for de to parter har stået stejlt over for hinanden, og retorikken i medierne kan ikke just beskyldes for at have været forsonende undervejs i forhandlingsløbet. Har den nye DBU-ledelse skadet forholdet til spillerne på kort og længere sigt? Hvad siger landsholdskollegierne til, at Pierre Emil Højbjerg brød fællesskabet undervejs? Hvordan skal man tolke timingen af Morten Olsens overraskende udmelding om, at han stopper til næste sommer? Hvem skal overtage efter Olsen? Og stoler panelet overhovedet på, at det nuværende nye DBU er den opgave voksen? Frisparks fem flotte fyre er klar til at afregne kontant. Ja, der er jo næppe nogen, der har undgået at notere sig den her konflikt, der altså har været imellem DBU og spillerne. Og efter noget råben og skrigen og beskyldninger om uren trav på kryds og på tværs, så lykkedes det altså at lande en aftale. Og 10.000 kroner spørgsmål, det er vel lige nu. Er alt så okay, Ove? Ja, det tror jeg ikke, det er. Det vil være ret hurtigt at finde sin leje igen. Der er altid råben og skrigen, når man forhandler, og der bliver kastet med mudder og så videre, men det viser sig ret hurtigt bagefter, så bliver skårene klinket ret hurtigt, så jeg tror ikke, vi skal forvente ret meget uro bagefter. Hvad siger I andre? Benjamin? Ja, altså det tror jeg egentlig, der er en vis sandsynlighed for, at det nok skal blive okay. Jeg tror, spillerne i høj grad tog den her for fællesskabets skyld. Altså de, når der er nogen af dem, der er ude og sige, at de... For så vi kunne spille gratis, så tror jeg egentlig, det passer. Det der, det er en rar bonus, men det er jo ikke penge, de mangler rigtig nogen af dem. Så den tog de for de unge, for kvinderne, og for dem, der lige kommer op og får en enkelt landskamp, tror jeg, som man kan sige, for sådan en kernen af landsholdsspillere, som bare kommer ind igen og igen, må ikke de finde ud af det. Det tror jeg ikke. Er der slet ikke nogen af jer, der tror, at den har været, at der bliver kigget lidt skævt til hinanden? Overhovedet ikke. Og i øvrigt, så tror jeg ikke, at spillerne, de har deres omgang med trænergruppen, og de har ikke noget til fælles med de andre DBU-ledere, der er omkring. Så jeg tror, det er bare to. Det er to enheder, der flyder rundt, og så en gang imellem kommer lidt ind over hinanden. Men det er ikke noget, der hverken giver eller tager fra hinanden. Men sådan har det jo ikke altid været. Jeg ved i hvert fald, i din tid på landsholdet, der var DBU-ledelsen jo også nærmest en del af setupet omkring landsholdet. Det hører jeg dig sige, det tror du ikke, de kommer til at være, eller hvad? Nej, jeg tror da, der er langt ind. Især hvis man har en Breton Meyer, som ikke har fodboldforstand. Hvordan skal han komme ind til spillerne? Han kan komme næsten som en fan, kan stå og beundre dem. Men han kan ikke komme ind og begynde at diskutere fodbold. Og det er der, den relation skal man egentlig have, for man får også muligheden for at komme ind og diskutere de lidt mere politiske ting. Per, du skal selvfølgelig også have lov til at ytre din mening. Tror du, du prøver jo ofte det der med at sidde i forhandlinger, og det kan godt være hårdt til tider. Tror du, at nu er forhandlingerne slut, og så er alle sammen gode venner igen? Ja, jeg lægger mig op af det, som Ove sagde. Spillerne her, de ønsker bare at spille fodbold, og der er ingen tvivl om, den her sag, den havde været løst meget tidligere. Hvis spillerne havde gået ind og taget aktiv del i den, så kunne de have løst det meget tidligere. Men det ønskede de ikke, og derfor sendte de spillerforeningen i krig for dem, og ja, os der har siddet også i den situation ved godt, at så er fronterne, som de er, og så bliver det grimt og ubehageligt, men der er vel ikke andet at sige til det, end den konflikt, der var, den var meget forudsigelig og unødvendig.